Jamen, operationel AI, det er jo vores koncept. Vores koncept med, at AI skal være operationelt til operationel drift i virksomheden. Operationel udvikling. Det er, hvor du tager AI og flytter det fra at være et lille sidegeschæft i virksomheden, en lille fodnote, til faktisk at være noget, du bruger aktivt til at skabe resultater, til at skabe tid, til at skabe overskuddet af tid i forhold til før. Det er jo ikke for at erstatte medarbejderne. Det er jo for at sørge for, at alle bliver udnyttet endnu bedre, og der folk, altså vi kommer ikke, operationel AI kommer jo ikke til at erstatte mennesker, eller gøre folk dummere. Fordi det kan godt være, at du har AI til at skrive dine produkttekster, til at skrive dine annoncer osv., men du har stadig et menneske, der skal udfærdige en prompt og tænke, hvordan vil jeg gerne have det? Personligt har jeg selv været super glad for AI, fordi at sidde og skrive lange annoncetekster og produkttekster og sådan noget, jeg har om nogen skrevet mange produkttekster gennem min tid med webshops. Men efter AI er kommet til, har jeg kunne fortælle den, hvordan jeg gerne vil have det, hvad jeg gerne vil have, i faste prompter, og så har den bare gjort det for mig. Så i stedet for at gå død i drift, har jeg jo hele tiden kunne opretholde en fast innovationstankegang og et mindset med innovation og udvikling, sådan at jeg kunne hele tiden sørge for, at virksomhederne og dem, jeg arbejder sammen med, mine kunder osv., har hele tiden kunne opretholde, at de er i gang med at udvikle sig. De sidder ikke fast i drift, fordi det er der, man tit ender som selvstændig, enten som i soloselvstændig eller en SMV-virksomhed, eller man sidder fast nogle gange i drift. Man kan godt gå hurtigere, hvis man ikke bare sad og kører rundt i tingene. Og vi har selvfølgelig masser af værktøjer, og haft det i de håndfuld år, der kan skrive produkttekster osv. Men AI, især i rollen som den, jeg rigtig får meget foretrækker, det er jo ChatGPT, og især med ChatGPT 5 har det jo blevet enormt den udvikling, der er sket. Så at gå fra noget, jeg tænker, og så ud til et færdigt resultat, der er rejsen jo blevet enormt meget kortere. Og derved kan jeg skabe outputs og content lynhurtigt i forhold til, hvad jeg kunne for nogle år siden. Så derfor mister jeg ikke noget undervejs, og jeg var ikke udbrændthed, og jeg skal skrive 25 mailflows og 40 produkttekster, og hvad ved jeg. Det går super stærkt. Så det operationel AI dækker ind i over, det er noget, du konkret kan bruge til at skabe de positive takter i virksomheden.